Jeg synes, vi er nogle ordentlige mennesker, som har styr på vores ting og passer vores arbejde og betaler vores regninger. Og så nu er vi havnet i den her situation og skylder så mange penge væk. Det... Ja, vi er jo så gået konkurs, så nu er det slut. Vores penge er væk, og nu ved vi ikke, hvad der skal ske. Så. Hvor ender vi henne, og hvad skal der ske? Kan vi forsørge vores børn? Og altså, så dukker det op og kører rundt i hovedet, og jeg kan da ligge om natten og være vågen og tænke, hvad skal der blive af os? Mange i verden omkring os er Danmark et forbillede. Køb. Vi finansierer det. Alt gik jo godt dengang. Den stærke danske økonomi vækker opsigt. Det går så godt, at den største risiko i det nye år faktisk er, at det kommer til at gå for godt. Vi er blevet narret, fordi vi er for dumme. Vi mister alle vores penge. En så udtalt grådighed i branchen, som man altså ikke kan tale sig fra. Men alle blev jo tabere. I 2008 brister den danske boligboble. Huspriserne styrtdykker, familier mister formuer, og banker krakker. Ja, hvad tænker man? Altså, man er lort, ikke? I denne serie afdækker vi, hvordan spekulanter, risikovillige banker og politiske beslutninger førte Danmark ind i krisen. Og vi søger svar hos de ansvarlige. Goddag, Bernstein. Velkommen til. Vi kommer fra DR1. Må vi komme ind? Nej, der er ikke plads til. Hallo. Er der nogen hjemme? Hvad med den gamle direktør? Er det flyttet af den her i byen, eller hvad? Det ved jeg godt, men det vil jeg ikke udtale mig om. Det er historien om, hvordan en finanssektor på få år ændrede danskernes adfærd fra snusfornuft til verdensrekord i gæld. Jo mere gæld danskerne stiftede, jo mere tjente banker og kreditforeninger. I hvert fald, så længe det varede. Dette er andelsboligforeningen Duegården på Frederiksberg. Det er et eksempel på, hvordan ejendomspriserne bliver skruet voldsomt op. Og det er et eksempel på, hvordan de høje priser ender med at gældsætte beboerne. Men alt det tænker de slet ikke på i de 183 lejligheder, da andelsboligforeningen bliver stiftet i 2007. Mød 32-årige Patricia og 31-årige Christian, begge folkeskolelærere. Vi boede i stuen før, en mørk lille lejlighed, og så her med alt det lys og store vinduer, det var bare super lækkert. Vi var meget glade. Der gik heller ikke lang tid før, at Johannes så var på vej. Vi havde boet et par måneder. Det var jo også det, vi ligesom havde tænkt, der skulle ske. Når det var derfor, vi flyttede herind. Men det var for at få børn, altså. Det var starte en familie. I naboopgangen bor 85-årige Bent. Tidligere gymnasielærer med speciale i musik og fransk. Jeg faldt selvfølgelig for udsigten, men også for indretningen og for beliggenheden og størrelsen, som passede udmærket. Også for til et hjem med klaver eller flygel. Oppe under taget bor 80-årige Allan,
tidligere gymnasielærer med speciale i dansk og svensk litteratur. Og han har i den grad fået indrettet lejligheden. Ja, men det tog også en del tid. Det der at få bygget denne her hems og trappen med, som jo bøjer vældig fint. Det er sådan et sydvestafrikansk gelænder i, siger jeg. Fordi den både kan bøje og så svinge. Jeg har kun plads til halvdelen af de bøger, jeg har haft nu, ikke? Men jeg har haft cirka dobbelt så mange. Beboerne i Duegården er rigtig glade for deres lejligheder i 2007. Jamen, det var da også nogle drømme, der gik i opfyldelse, nu kunne vi begynde på det der projekt børn. Ja, det betyder, at man i hvert fald engang troede, at man, nu kunne man få en behagelig alderdom på det her sted. På det tidspunkt, hvor man slår noget op, så kan jeg næsten altid gå hen og finde det, og skal ikke vente til biblioteket er åbent. Som så mange andre danskere, tænker de ikke lige frem på tal, tabeller og rentefod i Duegården. Hvad er dine egne forudsætninger inden for økonomi? Nul. De var rigtig dårlige. Jamen, vi er jo begge to skolelærer. Altså. Udækket boligafgift. Nå ja, det er 21.000. Jeg har ikke en uddannelse inden for økonomi. Og boligafgiften der? Jeg bruger netbank og sådan noget. Udækket boligafgift, det var 18.000. Nå, så er det endnu mere. Jeg har altid været økonomisk uansvarlig. Jeg så gang lidt, da de skulle bedømme mig og sådan noget. Og så stod der, at det var et hæderligt menneske uden større sans for økonomi. Vi er blevet narret, fordi vi er for dumme. Tilbage i 2007 har bankerne en klar strategi. Nemlig at belåne så mange ejendomme som muligt, for priserne bare stiger og stiger. Men på Vesterbrogade i København begynder en far og hans søn at undre sig. Det er jo rigtig klassisk Vesterbro-ejendomme, det her. Her er Hans Christian Hansen, og her er hans søn, Hans Christian Hansen. De her bygninger er fra 1860. De har i flere generationer udlejet ejendomme i København. Altså, det er min farfar og oldefar. Min tip-oldefar. Hvem bor den her? Men i 2006 begynder de at undre sig over det, der sker inde hos naboen. Det er vores ejendom, der hedder 62 og 60. Altså den gule der samt alt det røde dernede. Der har vi så kunne konstatere, at det var så blevet handlet i 2004 til 12,5 millioner. Og så var den solgt igen i 2005 til 35 millioner. 14,6. Familien Hansen kan se, hvordan prisen på naboejendommen bare stiger og stiger. De ved endnu ikke, at de er vidne til en ud af mange risikable handler, hvor spekulanter får ejendomspriserne til at stige helt urealistisk overalt i Danmark. Spekulanterne handler indbyrdes med hinanden til opskruede priser og belåner derefter ejendommene i banken. Men ingen spørger tilsyneladende, om ejendommene overhovedet er det værd, som de bliver belånt. På nær familien Hansen. Og vi kunne se, at det var fuldstændig urealistisk, for værdien var sat alt for højt. Mindst 2-3 gange markedsværdien. Og det undrede os. Og siden kunne vi så konstatere, at den blev solgt yderligere til en højere pris. Og jeg vil skyde på, at den rigtige handelspris dengang har ligget på en 15-20 millioner max. Og den blev så solgt for 65. Vesterbrogade 60 bliver hverken renoveret eller ombygget.
Men værdien stiger til det femdobbelte. Det var min far, der var meget ihærdig. Og jeg blev lidt træt af at høre på det, men måtte så konstatere på et tidspunkt, at det var egentlig rigtigt, at min gamle far havde faktisk fat i et eller andet, der var mystisk. Forklaringen skal findes i pantebrevene. En mand låner penge til en husejer. For at være sikker på at få sine penge igen, får låneren sikkerhed i huset. Det hedder at få pant i huset. Denne aftale bliver skrevet ned i et pantebrev. I 2007 er der udstedt pantebrev i Vesterbrogade 60 for langt mere end ejendommen er værd. Og Vesterbrogade er ikke enestående. Det samme sker en lang række andre steder i Danmark. Det ved denne mand, advokat Boris Frederiksen. Han bliver nemlig sat til at rydde op, da spekulanterne senere går konkurs. AR er et hus. For Boris Frederiksen åbner der sig et helt system, som bliver døbt pantebrevskarusellen. En lille gruppe mænd sælger ejendomme på kryds og tværs til hinanden. Hver gang de handler, lader de prisen på ejendommene stige. De udsteder derefter pantebreve i værdistigningen. Og pantebrevene belåner de i banken, så de selv får kontanter. Og i det her eksempel er det jo sådan set relativt nemt at gennemskue. Men hvis man nu blander det med nogle andre pantebreve, nogle andre ejendomme, med nogle andre skyldnere, jamen så bliver det alt andet lige meget sværere at forholde sig konkret til, om præcis den ejendom, eller en anden ejendom, eller en tredje ejendom, den skyldner, eller en tredje skyldner, eller en fjerde skyldner, er betalingsdygtige. Familien Hansen bliver nysgerrig efter at finde ud af, hvem der står bag Vesterbrogade 60. Naboejendommen, der har vi et navn som Martin Klytz. Martin Klytz, ejendomsspekulant, går senere personligt konkurs med en gæld på over 2 milliarder. Og han sælger sig videre til Andersen ejendommen. Benny Andersen, ejendomsspekulant, går senere konkurs og bor i dag i Monaco. Jeg har rent faktisk en samtale med Andersen en gang i 2007, hvor jeg simpelthen ringer ham op for at høre, hvordan det kan lade sig gøre at købe ejendommen til de her skyhøje priser. Det er den samme mand, der udsteder alle pantebrevene. René Møller, pantebrevshandler fra Odense, i dag personligt konkurs og med en samlet gæld på 1 milliard kroner. Det er jo tydeligt for enhver, at nogen måtte bære det her tab på et eller andet tidspunkt. Tilbage i duegården på Frederiksberg. Her starter det hele, da beboerne i 2007 laver en aftale med en advokat fra København. Nikolaj Gjødesen. Han har specialiseret sig i at stifte og rådgive andelsboligforeninger. Advokaten opstiller et fristende tilbud for beboerne. De har hidtil været lejere i duegården, men nu skal de købe deres lejligheder og stifte en andelsboligforening. Så fik vi jo forelagt alle de her gode planer, ikke, og fik at vide, at det formidable indskud, vi skulle betale, det var nemlig det, vi havde betalt i forvejen for at komme ind i lejligheden omkring 35.000 eller sådan noget. Men vi fik at vide, at andelsværdien der ville blive større. Da vi fik den første andelsværdi, der var den på 900.000. Du blev jo nærmest millionær med et trylleslag. Ja, det kan man godt sige. Det troede jeg da. Advokaten får ejendommen til at stige i værdi ved at revidere driftsbudgettet, så økonomien i at drive ejendommen bliver bedre.
Med de nye og optimistiske budgetter går advokaten til en valuar, som han samarbejder med. En valuar værdisætter ejendomme, og ud fra de nye budgetter bliver Duegårdens værdi nu sat voldsomt op. Metoden er lovlig, men uafhængige økonomer kritiserer den, fordi den kan bruges til at skrue værdien helt urealistisk højt op. Jeg regnede med, at det kunne ikke være løgn alt sammen, hvad der blev sagt. Beboerne køber Duegården for 360 millioner kroner. Men advokaten og hans valuar skruer lige efter købet værdien op til 478 millioner kroner. Og året efter vurderer de Duegården til 500 millioner, uden at der er gennemført afgørende fysiske forbedringer af ejendommen. På baggrund af de nye høje vurderinger kan hver enkelt beboer nu optage tårnhøje lån i deres lejlighed. Og bankerne låner gerne ud. Jeg lånte et par hundrede tusind for at betale det køkken. Så sker der jo et eller andet, ikke? Og man tror stadigvæk, man har 900.000 til rådighed, så kan man da godt låne det alle af det. Så det kan man. Jeg skrev under for... Ja, det er jo altså... Hvorfor hopper alle forerne det samme sted hen? Det lyder så godt, at man ikke burde have været så naiv og tro, at det var sandt. Sådan vil jeg sige det. Mød Nikolaj Gjødesen, advokaten bag stiftelsen af Duegården. En stigning i forhold til det, vi købte den for, Andelsboligforeningen købte den for, på 32%, svarende til driftsforbedringen. Det er ikke usædvanligt. Det er i hvert fald ikke noget, jeg har undret mig over. Den har jeg fundet helt korrekt. Vi tager Duegårdens tal med hen til denne mand. Kim Valentin, uafhængig privatøkonomisk rådgiver. Ah, men det er helt hen i vejret. Altså, det kan jeg jo ikke lade sig gøre. Vi startede i 2007 med 360 millioner kroner. Meget kort tid efter, næsten ingen tid efter, så fik man opjusteret de her værdier til 478 millioner kroner. Over en nat kan man kan ikke lave en værdi på 120 millioner. Der skal være foretaget en eller anden form for arbejde på ejendommen. Eller også skal der være gået et betydeligt længere tidsrum, for at man kan sige, at der er sådan et spring i prisen. Altså, det mest korrekte billede, det er jo det, en uddannet valuar siger, at ejendommen er værd til, når man har lavet de driftsforbedringer. Det mest korrekte billede er vel det, den er solgt til? Ja, det er sådan et konservativt, en konservativ måde at gøre det på. Men det er jo det, der er handelsprisen. Ja, det er det. Det er helt ind i vejret at lave sådan en opskrivning. Og det kan du sige fuldstændig klart, altså? Ja, altså, der er ikke nogen... værdier, der stiger så hurtigt på basis af, at man gør den type regnestykke. Udsætter du ikke beboerne for en stor økonomisk risiko, hvis de her vurderinger, de ikke holder? Jo, hvis de ikke holder. Det er en pengemaskine. Det er at skyde dem blå i øjnene og tro, at de har flere penge, end de har. Hvordan kan det være, at alle andre kilder, vi taler med, de siger, at den mest realistiske værdi, man kan opgøre en ejendom til efter en handel, det er handelsprisen. Jamen, det er fordi, at det er jo så den konservative måde at gøre det på, og jeg er helt sikker på, at I har fundet mange kloge hoveder, undskyld udtrykket, der har udtalt sig om, at det er det mest realistiske. Og det er så den konservative måde at gøre det på. Men man ikke også sige, at det er den mest sikre? Men det kan man sikkert godt, men det er jo ikke det, der er formålet. Du vil gerne sælge dem en gevinst i udsigt? Ja, det var ikke bare stille. De fik den også. Jeg synes, det var fuldstændig fantastisk. Jeg skulle forære 2 millioner og gå en lille smule op i husleje, men ikke ret meget. Og så fik jeg foræret 2 millioner. Og så fik jeg at vide, at dem kunne jeg gå hen og belåne, og så kunne jeg få 1,6 millioner kontant i en bank. Låne det. Det fik jeg at vide. Nikolaj Gjødesen har selv en interesse i, at andelsprojektet bliver til noget. Hvis beboerne siger nej, så får han ingen penge.
der står i stiftelsesbudgettet her, at du skulle have 0,4% af købesummen. Er det rigtigt? Hvis det alt i alt løber op i, hvad siger du, 4? 0,4% af købesummen, det er 1,4 millioner. Jeg kan ikke huske tallene. Men lyder det rigtigt, at det var 1,4 millioner, du tjente på? Det var ikke. Etablere 4 promille af 360 millioner, det kan der godt være. Ja, det almindelige mennesker bliver narret af de kloge mennesker. Og så skal jeg se. Og det er det, der er sket. Den er der. Ja. Jeg var ikke klar over, at bestyrelsen var så inkompetent, som den var. Jeg var godt klar over, at den var inkompetent, men ikke, at den var så enormt meget inkompetent. I Duegården består bestyrelsen udelukkende af beboerne selv. Mød en af dem, der har været formand. Det er da klart, når du sidder i og får modellen lagt frem. Det sker ved et møde, hvor han fremlægger sin finansieringsmodel og viser, at der er en friværdi. Så skal man enten være meget erfaren inden for det her business og kunne sige, det der, Nikolaj, det er fiktivt, det holder ikke. Eller også virker det jo som en god, positiv overraskelse i sagen. Og sådan oplever jeg det dengang. Jeg er ret sikker på, at de forstod det, for vi drøftede det rent faktisk. Det er den pågældende ejendom, der er det magistre, og de er vældig fornuftige og kloge, hvis jeg må sige det, på den måde. Vi mener, at vi har gjort nogle fejl, og jeg vil indrømme, at jeg personligt været med til at lave regnestykkerne oprindeligt, og havde ikke gennemskuddet det. Det irriterer mig voldsomt. Det kan godt være, det er lovligt. Er det sundt? Ja, i et marked, hvor værdierne og efterspørgselen passer til, der er det jo sundt nok. I det øjeblik, at der så kommer en krise, som jo nok var lidt svær at forudse, så giver det jo nogle problemer. Det vender vi tilbage til. Oldefar, min oldemor, farfar, min farmor. På Vesterbro i København står H.C. Hansen og søn. Det var en regel han. Og så skete den handel videre. De ved ikke, at de tilbage i 2007 har opdaget noget, som skal vise sig at have langt større omfang end en enkelt naboejendom. Så løb det fuldstændig løbsk med priserne. Pantebrevskaruseller udvikler sig over hele landet. Krarup Maskinfabrik på Midtfyn. Købt for 6 millioner. Solgt for 20 millioner. Vestergade 7 i Odense. Købt for 16 millioner. Solgt for 40 millioner. Fredericiagade 33 i København. Købt for 14 millioner. Solgt for 46 millioner. Hos familien Hansen undrer de sig ikke kun over værdistigningerne, men også over, at bankerne vil belåne ejendommene for så store beløb. Et eksempel på, hvad der sker i bankerne, finder vi langt vestpå. I den lille by Fjerritslev ligger Egnsbank Hanherred, også kaldet EBH Bank. Det lokale pengeinstitut er et tydeligt eksempel på, hvordan en række banker giver ejendomsspekulanterne milliardlån. Og hvordan det tilsyneladende sker, uden at banken kontrollerer, om ejendommene er lige så meget værd, som de bliver belånt. Denne mand har valgt at stå frem og give offentligheden et indblik i, hvad der skete i banken. Willy Thomsen,
tidligere bankrådgiver og tillidsmand i EBH Bank. Så er vi ved banken. Den har du lige derovre bagved. Jeg sagde, jeg lavede opkøb af pandebreven. Som I kan se, så ligger den jo på byens torv. I 2006 oplever Willy Thomsen, hvordan pantebrevshandlerne ændrer sig. Nu skal der handles med ejendomsspekulanterne. Og pantebrevet i bunkevis lander i Fjerritslev. Vi kan se, hvem der har givet lån i ejendommen. Lige pludselig så opdager vi jo, at der holder jo både Jaguar og store Mercedes'er lige på parkeringspladsen. De holdt de her, hvor vi har den der lille bus, der holder der. De blev bare lined op. Hvordan sikrer man sig som bank, at der er sikkerhed for de pantebreve, der bliver belånt? Man går ind og kigger på værdien. Ejendomsværdien? Ejendomsværdien. Det er jo den købmandskab, der ligger i handel med pantebreve. Gjorde du det? Det gjorde jeg, dengang jeg købte pantebreve. Hvor ofte gjorde banken det, efter de begyndte på de her store pantebrevshandler? Der var ikke lavet en eneste beregning. Der var ikke lavet en eneste vurdering af markedsværdien? Nej, det var der ikke. Her i Nordjylland vil man sige, at de er gået med hovedet under armen. Halsløs gerning, hvad kan man kalde det. Mød her en lokal aktionær i EBH Bank. Ole Stavad. Ja, det er ham. Tidligere erhvervs- og skatteminister. Når det er pantebrev, man har erhvervet, hvor en ejendom i løbet af nogle få dage, fordi man har handlet inden for en snæver kreds af venner med hinanden, der gør, at en ejendom på 10 millioner kan blive 50 millioner mere værd i løbet af en uge, og det udsteder man pantebrev fra, at så har de jo ikke noget som helst med almindelig pengeinstitutdrift eller investering, så er det jo hasard. EBH Bank var langt fra ene om at bevilge risikable milliardlån til ejendomsspekulanterne. Det samme skete i en lang række andre banker landet over. I Fjerritslev fik historien Ole Stavad til at sætte sig sammen med andre aktionærer for at finde ud af, hvad der virkelig skete i banken. Vi er jo i Fjerritslev Kro, og det var her, vi i sin tid holdt møder i vores lille gruppe. Vi ville have sandhed. Vi passede lige sådan, vi fyldte det bord, der flere var vi som end ikke. Det er jo en anden del i hele den der pantebrevskarusel-diskussion. Det er, hvem har snydt hvem. Og når man ser på, hvad det er, der er foregået, så er det jo, man spørger sig selv, er dem, der har købt, altså en del af den finansielle sektor, en del af plottet. Altså, er det dem, der er blevet snydt? Eller har de været med til at snyde nogle andre? Og hvad tænker du? Jamen, ja, altså, vi kan sige, det er jo nærmest med en grovhed at sige, at de er blevet snydt. Fordi hvis professionelle folk, de går på den der, så er de jo så dumme, så de absolut ikke har deres løn værd. Sparekassen Himmerland har i dag overtaget EBH Banks bygninger og medarbejdere i Fjerritslev. Også nogle af de ledende medarbejdere. Goddag. Jeg kommer fra Danmarks Radio. Men ingen af EBH Banks daværende chefer vil udtale sig. Nej. Nej. Det vil jeg ikke. Nej. Heller ikke om tiden dengang. Nej. Hvad med den gamle direktør, Finn Strier Poulsen? Ved du, hvor han er blevet af? Det ved jeg godt, men det vil ikke udtale mig om. Er han flyttet her nær i byen, eller hvad? Jamen, du har fået svar. Udadtil ligner EBH Bank en succes i 2007. Jo mere de låner ud, jo mere stiger omsætningen, og jo mere stiger deres aktier. Fra kurs 79 til kurs 588. Jamen, jeg husker den sidste af de sammenkomster i hallen i Brogst, hvor der var samlet fuld hus. Og hvor jeg sidst på aftenen sad sammen med direktøren Finn Strier Poulsen, og hvor Finn så sagde til mig i løbet af den der snak,
Jeg tror, det er ordret, Ole, vi har jo opfundet en pengemaskine. Og da min kone Kaja og mig, vi kørte hjem, sagde til Kaja, ved du hvad, nu bliver jeg bange. Men de fleste er glade for bankens vækst. For egnen får selv del i succesen. Mød her det lokale kultur- og idrætsliv. Det er den check, jeg fik, vi fik udleveret den dag, hvor vi blev bevilget det beløb her. Den dag, den 14. august 2008, der var jeg utrolig glad for den. Også fiskerne kunne mærke, at det var nye tider i banken. De smed jo om, så man lån, så fiskerne her kunne købe kvoter op. Selv efter kvoterne var kommet op i en pris, var ikke det jo rentabelt. Og jeg sagde til dem dengang, nu har jeg været i fiskeri hele mit liv, da torskprisen var kommet over 200 kroner, nu skal jeg stoppe. Men i Bank ringer bare og siger, køb, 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 vi finansierer det. Jo mere banken lånte ud, des mere tjente de på papiret. I hvert fald, så længe det gik godt. Erfaringen siger, at konjunkturen er altid, altså, det er sådan næsten bibelsk, man siger 7 fede og 7 magre år. Og det, der måske var en del af problemet her, det var, at det slog fejl. Vi fik 2 gange 7 fede år. I København vil Patricia og Christian også med til ejendomsfesten. De har ikke som Bent og Allan været lejere i Duegården, men i 2007 bliver de tilbudt at købe en andelslejlighed. Jeg tror lige, hun skal have noget med. Vi var utrolig glade, da vi fik tilbudt den her. Johannes, skal du have noget af det her? Skal du have en æblebid med på vejen? Jeg kan huske, vi var op til noget rundvisning, og vi gik begge to og sådan, jeg håber, det er os, der får den. Med baggrund i den opskruede ejendomsværdi, koster andelen 820.000 kroner. De penge låner Patricia og Christian i banken. Vi havde 2 bankmænd til at kigge på det, og de så rigtig fornuftigt ud, og de sagde, at vi skulle købe det. Altså, jeg kan slet ikke forstå, at banken ikke har været inde og vurdere de her værdier, der lå til grund for det her. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg kan ikke forstå, at man ikke allerede på et tidligere tidspunkt reagerede på det. Hvis man så, at en værdi stiger med 120 millioner kroner eller mere, jamen så er det helt naturligt, at man lige siger, hvad var det egentlig, der lige skete der? Hej. Om et lille øjeblik, der vil jeg bede dig om at tænke på navnet på en bank. Du ved, sådan en bank, der er god til rådgivning omkring din økonomi og bolig og pension og den slags. Det, at du kan gå ned i banken og få et lån med baggrunden i andelsbeviser, viser jo, at der også har været banker involveret i den her forståelse af, er det her nu sundt eller usundt? Det har også været igennem alle mulige økonomer hos banker og kreditforeninger, hvorefter de på det her grundlag giver foreningerne de fornødne finansiering. Men gør det ikke bedre, at bankerne har været med i det? Ja, det må du jo så spørge bankerne om. Jamen, bankens motiv har været kortsigtede profitter. Det er jo det hele går ud på. Det er det, finanskrisen sådan set er et udtryk for, at man har tænkt i spekulation i stedet for i sundhed i banksektoren. Patricia og Christian låner penge til købet af lejligheden hos Nykredit. Hvilken bank tænkte du på? Og Nykredit er i forvejen dybt involveret i Duegården.
Det er nemlig Nykredit, der har belånt hele ejendommen, da andelsboligforeningen blev stiftet. For at forstå bankernes interesse i at låne penge til projekter som Duegården, skruer vi tiden tilbage. Det danske realkreditsystem har været verdenskendt for at være sikkert og gennemskueligt for boligejerne. Et lån i huset var et simpelt og robust produkt. Men i 1989 beslutter politikerne at liberalisere hele finanssektoren. Statsministeren og finansministeren kommer her fra et møde, hvor hele... Før det her, så var det ikke muligt for en bank at eje en realkreditselskab, eller for den sags skyld den anden vej. Så gjorde man det at sige, jamen vi liberaliserer, nu bliver det rent faktisk muligt at gå ind og for en bank eje et realkreditselskab. Danmark er mulighedernes samfund. Et rigt og velfungerende samfund. I det kommende årti bliver banker og realkreditinstitutter til finansielle supermarkeder med mange varer på hylderne. Nykredit for eksempel vil også være bank, forsikring, pension og ejendomsmægler. Og der bliver tænkt nyt. Og nu præsenteres boligejerne for nye og indviklede lånetyper. Det har betydet, at den meget gennemsigtige realkreditforretning, som vi altid har haft og som vi er glade for, er blevet mere og mere grumset op med alle mulige bankprodukter, fordi man her i den proces så kan gemme nogle større fortjenester. Duegården på Frederiksberg er bare et af de mange steder i Danmark, hvor bankerne forsøger at sælge deres nye produkter. Jeg er her for at fortælle noget nyt. Og det er vel også det, hvor du er tændt for fjernsynet, for at få noget nyt at vide. For det er det, der er nyt, der er interessant. Sådan er det. Nykredit foreslår noget nyt. Et swaplån. Jamen det er højrisikolån. Hvor let er det at gennemskue for forbrugerne? Hvis ikke man ved det, så kan det ikke gennemskues. Lånet er underskrevet af advokaten Nikolaj Gjødesen. Tror du beboerne har forstået, hvad det er for et lån foreningen i virkeligheden optog på det tidspunkt? Det er jeg jo lidt i tvivl om. Et swaplån? Jeg har ikke hørt noget som helst om det. Jeg har først hørt om ordet swaplån 2011. Jeg ved cirka lige så meget, som jeg ved i dag. Og det er en ting. Har beboerne forstået risiciene i det her lån? Det er jeg ikke klar over. Men helt teknisk er der jo nok ikke rigtig nogen i foreningen, der i hvert fald ikke er beslutningstagerne, der har forstået det. Mød her næstformanden i Duegården. Han var slet ikke klar over, at foreningen havde et swaplån, og nu har han brugt meget lang tid på at finde ud af, hvad det går ud på. Det er rent spekulation. Og det er jo altså ikke noget, en andelsboligforening skal gå ind i. Swap betyder bytte. Og en renteswap betyder at bytte rente, for eksempel fra variabel til fast. Det ser umiddelbart sikkert ud. Man får en fast lav rente i op til 30 år, lavere end på et almindeligt lån. Men man løber også en stor risiko. Et swaplån kan nemlig få den reelle gæld i ejendommen til at stige voldsomt. Hvis renten for eksempel falder 1%, kan gælden stige op imod 20%. Den primære risiko er, at man ved en faldende rente får en stigende restgæld. Jeg kan slet ikke forstå, at man har anbefalet de her andelsboligforeninger at lave en swap-aftale på dem. Det kan jeg altså ikke forstå. Selve produktet, et swaplån, hvor vil du placere det på risikoskalaen? Jeg vil betragte det som ret risikabelt, fordi at der er disse usikkerheder indbygget. Fortalte du beboerne det, at det faktisk er et ret risikabelt lån? Ja. Men det står slet ikke nævnt. Overhovedet ikke. Der står slet ikke noget om swap. Mig bekendt har jeg ikke fået noget at vide om det. Jamen jeg får jo ikke at vide, at der kommer noget. Og hvis de havde sagt det, så havde jeg ikke vidst, hvad det var. Bestyrelsen har utvivlsomt også informeret beboerne. Jeg tror faktisk, at altså, nu har jeg jo talt med en lang række beboere. Ja. Jeg har ikke fundet nogen, der ligesom
har forstået og hørt om det der swaplån, dengang det blev indgået. Det har jeg ikke fundet nogen beboere, der har... Nej, jeg ved ikke, hvilke cirkulærebreve eller lignende bestyrelsen måske har udsendt til beboerne om det. Jeg ved bare, cirkulærebreve, men tror du, de har forstået det, Nicolaj Gjødesen? Der blev nedsat et økonomiudvalg, som vi sad og drøftede det med. Vi er jo helt uerfarne, og det skal man også tage med. Ifølge bestyrelsen har de aldrig fået rådgivning om risici ved lånet. Hverken fra advokaten eller fra Nykredit. Jeg rådgav dem omkring, at det jo var risikabelt, men... Du sagde til dem, at det var risikabelt? Jeg sagde, det var et kompliceret lån. Så skal du også give mig... Der må have siddet nogen et eller andet sted i systemet og tænkt, at det er simpelthen ikke sikkert nok. Og jeg tænker, at det er så langt op i systemet, at det er ikke bestyrelsen, der har kunnet overskue de konsekvenser. Men det er en bank eller en administrator. Vi er blevet narret. Fordi det er ufint, når de ikke forklarer, hvad der går ud på. Du rådgiver om et swaplån. Er det så ikke også din opgave på daværende tidspunkt at finde ud af, hvilke formuemæssige risici, der kan være ved optagelsen af sådan et swaplån? For det var jo åbenbart usikkert. Det viser eftertiden jo så, at det var. Jo, som rådgiver, der har jeg selvfølgelig et rådgiveransvar. Men det kan jo ikke forlanges, at jeg skal vide mere end den kreditforening, der kommer med lånet. Jamen, det er jo dig, der er rådgiveren overfor beboerne. Ja, men en rådgiver kan altså ikke vide mere end den kreditforening, der rent faktisk kommer og leverer lånet. Jamen, hvad sagde kreditforeningen til dig om risiciene? De sagde, at de var ikke særlig store. Det var faktisk et vældig godt og sikkert lån, der sikrede den fremtidige drift. Vi forsøger at få Nykredit til at forklare, hvordan de har rådgivet Duegården, da de gav dem et swaplån på flere hundrede millioner kroner. Vi beder om et interview med koncernchef Carsten Knudsen, men i stedet får vi Nykredits kommunikationschef i telefonen. Vi har fra starten sagt, at vi ikke kan kommentere konkrete sager, og det gælder også Duegården. Altså, vi kan og må ikke give oplysninger om konkrete sager. Og det er uanset om kunden måtte acceptere, at man gør det eller ej. Altså, har I i Duegårdens sag, er det jeres vurdering, når I ser den, at I har rådgivet om risici om det her produkt? Jamen, så er du inde og tale om konkrete sager. Det gør vi ikke. Så vores beslutning, det er, at vi ønsker ikke at stille op til det. Det er jo også vigtigt for os at give jer mulighed for at svare på den kritik, der fremkommer i udsendelsen. Ja, men vi kan ikke gå ind og kommentere på konkrete sager. Det er et meget godt udtryk for, at der er sket i nullerne, vil jeg sige. Altså det, der hvad mener var, du med det? Det var et udtryk for, at der var næsten ingen grænser for, hvordan man fandt på at tjene penge på privatpersoner. Så, og det her, det er også et udtryk for, hvordan man fandt på at tjene penge på privatpersoner. Altså jeg synes jo i hvert fald, at Nykredit bærer en stor rolle af skylden. De har solgt vores andelsboligforening et rigtig dårligt lån. Det er en pengemaskine. Men hvad får Nykredit selv ud af lånet? Vi kan se, at de på denne måde får kunder fra realkreditten ind i banken, fordi swap-aftalen ligger i banken. Så det er en ny måde at få noget bankvæsen ind over realkreditverdenen, sådan så man kan tjene nogle flere penge. Vores bankforretning har udviklet sig, så vi i dag 42% af alle vores indtægter, det kommer fra bankområdet. Med den erfaring, du har fra den her verden, ja. Er der så mere at tjene på de her bankprodukter end på et realkreditlån? Meget mere. Hvor meget? Altså det er selvfølgelig afhængig af hver enkelt sag, men så er det 10, 15, 20 gange mere. Vi indretter organisationen sådan, at man som kunde ikke mærker, om man nu er kommet ind det ene sted eller det andet sted. Det skal vi altså klare bag linjerne. Ja, det der formål med bank, det er jo at tjene penge. Man spiser vel ude i udstuen, ikke? De vil selvfølgelig helst have, at det ser pænest muligt ud. Så de er godt klar over, at man skal ikke direkte vise, at man kun tænker på penge. Nøj, hvor det ser fornemt ud. Men det gør det selvfølgelig. Skål. For bankerne var der fest. Jo mere de lånte ud, jo mere tjente de.
I hvert fald så længe det varede. USA's finansverden er i chok. En historisk international krise. Probably once in a century type of event. Et af verdens største krak rystede USA's bankverden i dag. Chokbølger ud over hele verden. Der er meget panik. Det er den mest alvorlige situation på de finansielle markeder. Verdens største krak. Konkursbegæring. Folk kommer til at tage penge. Banken Lehman Brothers. Siden 30'erne. Lehman Brothers. 26.000 ansatte skal ud og finde nyt arbejde. So kind of chaotic. 158 års bankdrift. It's terrible. Er slut. Det er meget chokerende. Den amerikanske krise. Tilsvarende i 50 eller 100 år. Der var sådan en fornemmelse af, det her det er ikke rigtigt. Kender du første Mosebog? Ja, ja. Gør vi det alle sammen. Nu henviste du selv til første Mosebog. Hvad kan vi lære af den? Hvor er det for noget? Det gode år skal man jo lægge til side til, og så man kan klare sig de 7 dårlige år. Nå, okay. Nå, men jeg vidste ikke, det var første Mosebog. Okay. De har jo glemt at lægge noget til side. I 2008 rammer finanskrisen Danmark. Og den store udlånsfest har gjort danske banker særdeles sårbare over for en krise. Bankerne har bevilget risikable lån i milliardklassen til ejendomssektoren, og nu kommer regningen. Danske banker krakker på stribe. Bankerne har en meget stort ansvar for, at det gik så galt, som det gik. De siger jo, at det var finanskrisens skyld. Ja, og så siger jeg så, ja, men hvem er det, der er skyld i finanskrisen? Ja, det er jo så bankerne. Min kone står tidligt op med mig, så det var hende, der var op og hører sexradioavisen. Endnu en bank er bukket under. Denne gang er det en bank i Nordvestjylland. Og hun kommer så styrten ind i soveværelset, hvor jeg stadigvæk sover sødt og vækker mig og siger, du må op og høre. Administrerende direktør Finn Strier Poulsen er afskediget og forventninger... Og det var ret chokerende. Ja, hvad tænkte du der? Ja, hvad tænker man? Altså, det er noget lort, ikke? Altså, det er noget, der går rigtig galt. Det var faktisk meget værre, end jeg havde gået og troet og frygtet. Nyheden når hurtigt Brovst Sports- og Kulturcenter. Det var, at EBH det var blevet erklæret konkurs. Så det vidste vi så også, at den her den røg sig en tur. Ikke? Det er lige nøjagtigt 100 kvadratmeter. Der skulle være to omklædningsrum. Vi har firkanten herfra, hvor jeg står så ind mod det nye, og så over mod det gamle. Det er utroligt træls. For at sige, som det er. Det er så træls og træls. Det samlede tab efter krakket i Fjerritslev løber op i mere end 6 milliarder kroner. Et af de største tab ved banken er krakket. Er selvfølgelig, at det er en masse mennesker, der tager penge. Men for egnen som sådan er det virkelig store tab, at de muligheder, vi havde med fonden og pengene i fonden, som var 150 års opsparing for den her egen, at de forsvandt over nat. Hvad med direktøren? Hvor er han blevet af? Ved du det? Jeg kan ikke rigtig svare på det. Jeg mener, han bor på Nordsjælland i øjeblikket. Det er da det, jeg har hørt. Vi skal så langt væk fra Fjerritslev, som man kan komme i Danmark, for at finde direktøren for EBH Bank. På Strandvejen ved Helsingør. Nu bosat i en millionvilla med udsigt over Øresund. Hallo, er der nogen hjemme?
Men bankdirektøren vil ikke lade sig interviewe. For Ole Stavad har det været vigtigt at finde frem til de ejendomsspekulanter, som kostede banken livet. Det er derfor, jeg er lidt optaget af det, vi kan kalde de egentlige svindlere. De store skidrikker. Og der har vi altså blandt andet de der pantebrevskaruseller, og det er milliarder, vi snakker om. Og hvis vi kigger på de banker, der er krakket, herunder også EBH Bank, der har pantebrevskarusellerne jo været en hovedårsag til, at de er krakket. Vi tager kontakt til en lang række af ejendomsspekulanterne, men det lykkedes ikke at få en eneste til at stille op i dette program. Kenneth Schwarz Thomsen, Jesper Koch Andersen, René Müller, Martin Klütz og så videre. Tabene efter pantebrevskarusellerne er enorme. Hvis man tager selve tabet, det vil sige de penge, der mangler, når man har realiseret ejendommene, jamen så løber vi da nok op samlet set på et eller andet beløb i underkant med 10 milliarder med de sager, jeg kender til, og jeg kender kun en del af det i virkeligheden. På Vesterbro sidder familien Hansen stadig med deres ejendomme. De er glade for, at de ikke solgte, selvom det var fristende. Ja, og vi overvejede det, fordi vi synes det var helt skørt. Men min far ønskede ikke, at vi solgte. Min far er lidt konservativ, og har vetoret i familien. Så vi gjorde bare, som vi plejede. Og var det en klog beslutning dengang? Altså økonomisk var den da uklog. Jeg mener ikke, at jeg nogensinde har oplevet, at folk er blevet lykkelige af at tjene mange penge. I Duegården sidder beboerne tilbage. Alle deres værdier er pludselig smuldret. Det er noget råd. Det er ikke godt for nogen. Finanskrise og alt for store og risikable lån har fældet. Ejendommen er faldet mere end 100 millioner kroner i værdi. Swap-aftalen har forøget den reelle gæld i ejendommen med 170 millioner kroner. Og endeligt bliver der slet ikke solgt det antal lejligheder, som forudsat i budgetterne. Alt i alt har de enkelte lejligheder fuldstændig mistet deres værdi. Du kan overtage en bolig nu her, hvis du skriver under på at betale den månedlige boligafgift, så kan du få den for 0 kroner. De samme lejligheder, som skulle koste 1 million. Synes du, at du skabte et sundt projekt med Duegården? Ud fra de forudsætninger, der galt i 2007, ja, men set i bagklodskaben, hvor der er opstået de problemer med Byggestyrelsen og med det her altså voldsomme rentefald, swaplånene, ja, og boligkrisen, der må jeg sige, nej, det var for optimistisk. Men så har du så ikke et ansvar for, at de budgetter har været alt for optimistiske og urealistiske? Ud fra de forhold, der galt dengang, da jeg lavede budgetterne, og svaret helt klart nej, det var de ikke. Nu, hvor boligkrisen er kommet, og de andre problemer er opstået, der må man jo så sige, jo, jamen det har de jo så vist sig alligevel at være, fordi i dag har andelsboligforeningerne vitterlig jo en række problemer. Jeg tror, det var omkring januar, hvor det sådan for alvor går op for os, at der er ikke nogen vej udenom, at vi mister alle vores penge. Det var en sort januar måned, det var det altså. Jeg kan ikke finde de papirer. I Duegården forsøger de at få budgetterne til at hænge sammen. Du kan se her tallene her, hvordan de sådan stiger. Det betyder, at huslejen stiger fra 10.000 til 20.000 kroner om måneden for Allands lejlighed. Tallene er her. Udækket boligafgift. Allan har fundet en prognose fra revisionsfirmaet Ernst & Young. Den viser, at huslejen kan ende på 60.000 kroner om måneden i år 2036 for Allans lejlighed. De her papirer, der kan de ikke andet at se, at det er håbløst at fortsætte. For Bent betyder det hele, at han slet ikke har råd til at blive boende. Overhovedet ikke. Slet ikke. Altså, det er helt sikkert, at jeg skal ud.
Det er jo ikke lige den slags, man forventer i sit 85. 20. år. Det er, sådan er det jo bare. Jeg er nervøs for, hvad der kommer til at ske. Men for Allan er det helt udelukket at flytte. Jeg kan ikke få nogen til at anbringe bøgerne efter forfatterens fødselsår, hvis jeg skal flytte det der. Det kan de da ikke finde ud af. Jeg synes, vi er nogle ordentlige mennesker, som har styr på vores ting og passer vores arbejde og betaler vores regninger. Og så nu er vi havnet i den her situation og skylder så mange penge væk. Ja, altså, jeg rationerer sådan, det er kun værtslige ting. Og jeg vil ikke bekymre mig om værtslige ting og håbe på, at kassekreditten holder længere, end jeg går. Ja, jeg er ked af, at flyet stemmer så dårligt. Ja, vi er jo så gået konkurs, så nu er det slut. Der er ikke så meget at gøre. Der var flertal for, at vi skulle opløse, og de forstod, at det var nødvendigt. Vi vedtog at opfordre bestyrelsen til at indgive konkursbegæring. Sådan ender det. Men Nykredit vil ikke lade foreningen gå konkurs. Sagen ender i retten, og Nykredit vinder. Foreningen hænger derfor stadig på gælden den dag i dag. Goddag Bernstein, velkommen til. I næste uge undersøger vi, hvorfor statens kontrollanter ikke greb ind, da Danmark gik amok i friværdi. Jamen, vil du ikke stå til for længe? Nej, det synes jeg ikke. Overhovedet ikke. Og hvor var politikerne henne, da hele landet festede for lånte penge? Fik I nogle advarsler fra Nationalbanken? Nej. Ingen? Nej. Her snakker vi om landets økonomiske ledelse. Her er der ingen undskyldning mulige. Så kritikken, der bliver rettet mod dig og den øvrige forregering der, den praller af? Det er tudekiks. Så festen fortsatte, til banker krakkede, og danskere gik fallit. Jeg var så heldig, at jeg kunne låne den her skurvogn af en kammerat. Det var jo det endte op med efter konkursen, da jeg valgte at gå under jorden. Sikke en fest,